Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube, når der er I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Og nu kan I se min lille søde marsvin, Alvin. Han er meget sød. Vi har fået noget bacon. Min er rigtig sød, Alvin. Så lægger vi op på en bageplade, og vi har meget med at sige, læg det nu i pres. Læg det i pres, og det er det her, det betyder, at læg det i pres, ikke? Så kan vi lige krydre det med noget peber. Det kan jeg enormt godt. Man behøver ikke så meget salt, fordi det er typisk tørsalt i bacon, hvor. Så det er jo salt nok i forvejen. Og så kører vi den her på. Hvor er Alvin? Og så sørger vi bare lige for, at jeg er lige, fordi den passer. Det er også bacon, sådan. Nej, det må jeg indrømme, det er jeg. At vi leger med en klassiker, der som er meget, altså puha, det skal vi holde os med. Men nu prøver vi at gøre den lidt anderledes og lidt hurtigere at lave, ikke? Ja, vi er til bacon, den skal krølle. Sådan der. Ja, fordi jeg godt vil have den byen, det kan godt være, at det krøller. Sådan her, og så sætter vi den simpelthen ind i ovnen omkring de der 160-180. Det kan tage 10 minutter, men det kan også godt tage 20 minutter. Det er alt efter, hvordan ens ovn er. Ja. Nå, Alvin. Du er så sød. Hvordan har du køkken med, når de er... Alt det vi kender, og så får den simpelthen...